Jeg hedder Fredy Nielsen, og jeg arbejder som projektleder hos GlobalConnect. Mit daglige arbejde det går med at designe, udstyr og drifte og vedligeholde eksisterende udstyr. Vi har valgt DEIF controller her, fordi at vi over en lang periode har rigtig gode erfaringer med, at det har en høj driftssikkerhed. Så har vi reservedele, hvis der skulle ske noget tæt på os selv. Vi har alle typer af kunder, helt fra de små kunder, som har et kvart rack, og så har vi kunder, som har hele haller herude. Og i alle tilfælde for kunderne er det utrolig vigtigt, at deres data bliver bevaret sikkert, og deres server altid er i luften og kan køre. Og det er det, GlobalConnect sikrer, både ved at levere køl og strøm til dem altid. GlobalConnect har bankkunder herude. Vi har mere end én bank her på adressen. Og for dem er det jo også utrolig vigtigt, at det aldrig går ned. Vi har to systemer herovre. Vi har et komplet A-system og et komplet B-system. Begge systemer er backet op af DEIF-systemet. Det er adskilte systemer, så det ene system ikke har forbindelse til det andet system. Vi tester vores nødstrømsanlæg to gange om måneden. Den ene gang der gør vi det ved, at vi bare laver en almindelig opstart, hvor vi ser, at generatorerne kan starte, og de kan køle, og de kan smøre, og alle de ting, som en dieselmotor nu skal. Den anden test, vi kører, den kører vi gerne den første onsdag hver måned, og den tester vi ved, at vi slukker for strømmen. Og det gør vi på den hårde måde, at vi simpelthen afbryder for strømmen. Og så bliver der som udgangspunkt mørkt for kølemaskinerne. De går ud, lyset går ud, nødstrømssystemer, batterisystemer på lyset går i gang, og så skal generatorerne starte op, og så skal vi have strøm inden for 20 sekunder. Både hvis dataforbindelserne og datacenteret går ned, så har det kæmpe konsekvenser for vores kunder. Okay. Vi er det, der hedder N+1 konfigureret, og det vil sige, at uanset hvad vi har af komponenter, der vil fejle en dag, så sidder der en anden komponent, der tager over. Og der ved vi, at når der er noget, der går ned, så skal vi meget hurtigt få det op at køre igen. Fordi det gælder om hele tiden at være N+1 konfigureret på alle komponenter i datacenteret. DEIF-styringen hjælper os med at holde strøm på alle systemer. Det er den, der har det overordnede ansvar for generatorerne. Og den er servicerbar. Det har vi set før. Hvis vi skal ind og lave noget på et system i DEIF'en, så kan vi køre på de andre systemer, der er. Jamen, som tingene er lige nu, så er datacenterbranchens fremtid, den ser jo rigtig god ud, fordi der bliver bare mere og mere af det. Og her snakker man jo også Facebook, der bliver mere af alting. Man begynder også at se, at mange komponenter i køkkenet, det kan være køleskabet, det bliver også opkoblet på nettet nu. Og det skal også læres et sted, og det ender også i et datacenter. Og ender som trafik på internettet, som igen ender ude i vores datacenter. Så datacenterbranchen, som det ser ud lige nu, har ikke toppet endnu. Vi har et rigtig godt samarbejde med DEIF. De har en forståelse for, at hvis der er noget, vi skal have lavet hurtigt, så kan de stille her med teknikere hurtigt på adressen. Vi har både en linje, vi kan ringe ind til, og vi bruger også, at vi ringer mange gange direkte til teknikerne. Så ja, vi får den support, vi skal bruge.